Jeg kan bare få minus. Jeg er også et par kvinder. Det hjælper alligevel ikke noget som helst. Det stod også, da de var på. Altså. Nej! Træk armene! What up? Movie star, movie man. Steven Spielberg. Oh, nice. Kom så, Peter! Boksen, Peter! Op på boksen! Så, vi har Jens på video. Han er marketingmand. Hvad? Ja, den er fed. Den så rigtig fed ud den anden dag, vi var herude. Der var den hele vejen hen over vandet. Lå 20 cm over, den så så blæret ud. Hele vejen henover. Ej, og så den blæret ud. Stod Nicolai til os bare. Fuck! Det er utroligt, man står. Ej, jeg kan ikke helt. Der sidder ikke helt i skævet endnu. Peter! Tag så den boks, Peter! Ja, det er godt det der! Øj! Fik du den før, så? Hvad? Fik du den før? Ja, den var før. Sådan noget. Han kom jo kraftigt med højt i luften der. Ja, den var god.